Hej, Ene her. Ja, så har jeg da lige lyst til at fortælle dig lidt om skabelsen. Der er flere bud på, hvordan at jord og himmel og univers og alt er blevet til. Og jamen, det lyder meget fint alt sammen. Vi mennesker, vi forsøger at forstå med den her. Og prøve at regne alting ud, og det kan vi bare ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Og uanset hvad beskrivelsen af alt, hvad der er blevet til, er, så fører det altid tilbage til, hvor kom for eksempel det Big Bang fra, hvor kom det og det fra. Og man er vel, som jeg har hørt, begyndt at spekulere over i videnskaben, at der må stå noget større bag. Det kan ikke bare opstå af sig selv, uanset hvordan man tror, det er opstået, så er det startet et eller andet sted. Og det er det, jeg gerne vil fortælle lidt om. Om den Gud, jeg tror på, og det jeg ikke er i tvivl om, er sandt. Hvordan alting er blevet til. Så derfor har jeg lyst til at læse lidt fra første Mosebog for dig, og det bliver kun lidt, fordi jeg kan ikke læse det hele. Men og så til sidst, så har jeg en kort sang, som jeg har skrevet i den her anledning, som hedder For altid. Men jeg vil prøve så godt jeg kan lige at læse lidt op her fra første Mosebog. Lige fra starten af, der står der, om verdens skabelse. I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Jorden var dengang tomhed og øde, der var mørke over urdybet, og Guds ånd svævede over vandene. Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Gud så, at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen. Første dag. Og så er det Gud igen siger, at der skal være en hvælving i vandene, der skal skille vandene, og det skete. Ja. Og så videre, og så videre, og ja, skabte vand, og det tørre land, og skabte planter, og ved at han bare sagde et ord. Gud sagde, jorden skal grønnes. Og så sagde Gud også, der skal være lys på himmelhvælven til at skille dag fra nat. Og så sagde Gud, at vandet skal vrimle med levende væsener, og fugle skal flyve over jorden oppe under himmelhvælven. Og det skete. Og så skabte Gud alt, hvad der er i vandet. Og han så, at det var godt, står der. Og Gud velsignede dem og sagde, bliv frugtbare og talrige, og opfyld vandet i havene. Og så siger Gud på den femte dag, at jorden skal frembringe alle slags levende væsener, så det vil sige alle dyr, kvæg, krybdyr, alle vilde dyr, og det skete. Og så sagde Gud, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. Og så sagde han, at mennesket skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Står der, at Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det, som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem og sagde til dem, bliv frugtbare og talrige, opfyld jorden og underlæg jer den. Hersker over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Og så ja, sagde Gud, at han vil give alle planter, der sætter frø. Og så altså på hele jorden og alle træer, der bærer frugt med kerne. Dem skal I have til føde, sagde han til mennesket. Ja. Og så skaber han jo så grønne planter og alt muligt, som skal give mad. Og så står der, og det skete. Gud så alt, hvad han havde skabt, og han så, hvor godt det var. Så blev det aften, og det blev morgen, den sjette dag.
Således blev himlen og jorden og hele himlens hær fuldendt. På den syvende dag var Gud færdig med sit arbejde, med det arbejde, han havde udført, og på den syvende dag hvilede han efter alt det arbejde, han havde udført. Gud velsignede den syvende dag og helligede den, for på den dag hvilede han efter alt det arbejde, han havde udført, da han skabte. Det var himlens og jordens skabelses historie. Ja, vi har alle sammen brug for en hviledag, selv Gud. Ja, næste gang kan jeg fortælle lidt, hvis du har lyst til at høre om det, om Adam og Eva, og hvad der skete der, og hvorfor i verden, at de blev smidt ud af Edens have, som det hed, der hvor Gud skabte alting. Og hvad der gjorde, at de ikke kunne være der med mere. Og det handler om synd. Noget så farligt som synd. Uha. Men det er faktisk ikke så vanskeligt at forstå. Og jeg synes, det er meget logisk. Men det kan jeg komme ind på næste gang, hvis du har lyst til at høre med. Men så er også alt det her med, at Gud skaber med sit ord. Hvordan kan det lade sig gøre? Ja, nu har Gud jo så ikke givet os mennesker evne til at forstå ham. Til at fatte, hvem han er. Hvor stor og mægtig han er. Det har han ikke. Gud kan ikke opleves herop, men herinde. Det er et mirakel, når det sker. At man ligesom oplever, at okay, der er altså en Gud. Det må jeg gøre et eller andet ved. Det må jeg handle på. Det har jeg i hvert fald gjort. Og det er jeg ikke fortrudt. Kommer jeg heller ikke til at gøre. Hvis du har lyst til at stadig at følge mig her, så vil jeg gå længere og længere frem. Kom frem til, hvad Jesus kom for. Og det handler jo netop om syndefaldet med Adam og Eva og den forbudte frugt og den slange der. Men ja, det var hvad jeg havde at sige om det. Så vil jeg forsøge at synge den sang, jeg har skrevet i den anledning her. Hvordan er Gud skaber med sit ord? Hvordan kan det lade sig gøre? Det handler om, at han er Gud. Han er Gud overalt. Altså han. Ja. Han er så mægtig og så stor, at det er uden for vores fatteevne. Han skal opleves. Ja. Sådan er. Men det vil jeg forsøge så at synge min lille sang her for altid. Når Gud taler et ord, så sker det, så sker det, for han skabte med sit ord, og det gør han stadig. Hans kærlighed varer for altid. Oh yeah. For altid. For altid. Så ønsker jeg, at du må have det rigtig, rigtig godt. Hej herfra. All right.